Jo, er det jer? Jeg kan se et lys. Er det jer? Hvor lys? Der er et lys, jeg fortsætter imod det. Nej! Someone help me! Gabe, jeg kan høre dig. Guys! Gabe, Gabe! It's alright! Jeg er ved bilen, jeg er ved bilen. I'm going to the car, guys. Someone screamed, I'm scared! Jeg er i bilen. Jeg har ikke mere strøm på den. Luk den. Der så nogen. Der er en. Ja, du er vist med mig. Oh no. Der er du! Han er lige bagved dig! Der er en bil. Fuck. Er der en side her et sted? Jeg har fået en læs. Han er derinde bag ved bilen. Kom så, den her vej. Nej. Døde du? Jeg er død. Spectator. NC. Han er. Gabe. Løb. Ja. Løb. Løb. Hvad? Han er siden. Han er siden. Han er høj side. Lad være. Hvad? Okay, du skal lige skrive. Løb. I'm running! Der er ikke mere. Reload. Hvad reload her?